ved du egentlig godt, at det er de brune køer, der laver kakao? Brune køer? Ja, der findes både hvide køer og brune køer. Det er derfor, der både er mælk og så kakaomælk. Er det ikke pragtfuldt, at jeg er så god til at tegne flødeboller? Jo. Og se, så bliver det til lakridspiber. Nå ja. Jo. Hvor mange flødeboller tror du, vi kan lave? 432,5. Vi skal også lave masser af karameller. Ja, og vingummibamser. Og rosiner. So it means actually you would say if the visitor brings no material, have no memory, there's happening nothing. I mean, so it means it's a room where you can reflect all kind of personal things, political things, all kind of experiences. Den her bil, den er lavet fra samme sted som dig. Den er fra München. Ja, okay. Ved du godt, du er lavet i München? Ja, men den her er altså fra Italien. Ved du godt, at jeg er sindssyg? Nej, du er ikke sindssyg. Jo, jeg er. Jeg er faktisk syg inde i hovedet. Ja. Ved du godt, at det kommer jeg altid til at være? Ja, prøv ikke at lukke øjet. Ja, det er en meget lille pincet. Se, det er en sød pincet. Nej, kan ikke prøve ikke at lukke øjet? Prøv. Jeg ved det godt. Prøv ikke at lukke øjet. Men det kan jeg ikke! Det gør bare rigtig, rigtig prøv ikke ondt. Hvad er det, du er ked af? Alting. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg bare... Jamen, så bliver jeg ked af det. Når du bare sådan der ked af det. Jeg har lyst til at ringe. Men hvis du når at sige hej først, så kan jeg nok ikke sige det. Hej, det er Jens. Det er ikke altid kun dig, der er ked af det. Det er ikke altid kun dig, det er synd for. Og nogle gange synes jeg, det er bare rigtig irriterende, at jeg ikke føler, at jeg kan få lov til at være ked af det, fordi jeg er bange for, at du ikke kan klare det, hvis jeg pludselig bare er så ked af det, som jeg er lige nu. Mm. Mm. Du har altså været det, hvis der havde. Kan du ikke huske det? Med mig? Og med os, da vi var små? Jo, vi kørte rundt i en bil nede på stranden. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er bare ked af det.
man kan godt bare være ked af det, uden selv at vide hvorfor. Nogle gange så er man det bare. Ja. Kære Jens, min yndlingsfar. Hasta la vista, baby.